YouTube, det er Markus her. Med Transformers Dark of the Moon og Sideswipe. Kan du ikke, menneske? Hvad helvede? Nu skal jeg dræbe min ven. Slap af, sindssyge idiot, mand. Det er ikke så lang tid siden, jeg optog en video med... Hvad hedder han? Han hedder Megatron. Og... Hvad hedder han? Han hedder... Soundware. Hvad så dit møgsvin der? Skal du have nogle bank, du skal? Jeg må heller lige flugte lidt. Tak for det. Dø. Så kan du også få et par på siden af hovedet. Hey, ærligt. Lad det være med at skyde mig deroverfra. Fake. Ja, selvfølgelig jeg ligger i toppen igen. Skal du have en, du? Skal du have den? Frigat den. Hvis I har Transformers Dark of the Moon, så prøv at søge på, altså i venteliste, så prøv at søge på prøv at søge på sådan vi bliver venner på Facebook eller på PlayStation. Så prøv at søge MARC 726B. Der var en. Dem skal jeg ikke lige kæmpe mod nu. Vi ses dog. Hej. Slap af, mand. Okay. Så du tager af mig? Ja, det kan du bare... Nej, det gider jeg ikke. Jeg gider ikke være flere mod mig. Det er kedeligt så. Ui, tak. Ingen årsag. Tak for det. Yes, jeg ligger på højst. Hey, du der tøsdreng, kan du komme her? Slap af, mand. Jeg prøver kun at bekæmpe jer. Det er det eneste. Rul lige nu. Rulle Rolf. Starwheeze, pas på. Helt ærlig, mand. Kom her, dit tøse. Dit fucking svin. Skal ikke røre ham. Nej. Rul lige. Okay, spat. Nej, han der er.
kommer jeg. Dø. Sejt bikuber. Helt ærligt. Jeg kan ikke se en skid. Der er jeg. Slap af, mand. Næste gang, så tror jeg måske, at jeg laver en video med Ratchet eller sådan et eller andet. Ratchet Ironhide. Hvor er jeg? Slap af, mand. Skal jeg vise dig? Hov. Hvor er han? Nu kommer jeg og æder dig. Der var, hvor fint er det her? Vi ligger på første endnu. Næh! Snyd! Du der, Per der. Vi må altså undskylde lidt med den her video, men ha! Hvad er det? Det var for den her omgang. Ses en anden gang. Hej.